alle sammen, og velkommen til den her video. Det er Mimi og Fifi her. Og i dag skal vi tale om vores yndlings-YouTuber. Så jeg starter. Mariah Elizabeth er min yndlings-YouTuber. Jeg elsker hende. Jeg håber, du ser den. Please. Og så synes jeg altså også, at I skal følge Mariah Elizabeth. Ja, men I skal også følge os. Og det er vildt vigtigste. Men ja, min yndlings-YouTuber er faktisk Jess og Mika. Ja, så giv en stor thumbs up til dem. Og os. Mest til os. Ja. Så Mimi og Fifi. Så ja. Jeg elsker faktisk også en mere Morten Gaming. Jeg elsker Naja Mønster. Hun er en meget god YouTuber. Især den video med Max, der smadrer Naja Mønsters kæreste. Den er sygt griner. Ja, vi glæder os til, at de ser den her. Den bliver måske ikke så lang, fordi at det er bare tale. Ja, så vi slukker den nu. Vi ses først. Den er meget kort, men vi elsker dig.